Hej, jeg hedder Hanne Petersen. Jeg er psykoterapeut og arbejder i København med individuel terapi og parterapi. Hvis du har nogle problemer, som du synes går for meget ud over din livskvalitet, så er terapi en mulighed for at lave om på det. Jeg kan hjælpe dig med bedre at forstå dine problemer, så du kan gøre noget ved dem, og jeg kan inspirere dig til at gå nye veje i dit liv. Min fornemmeste opgave er at møde dig med empati, lige meget hvad du kommer med. Og jeg har bred erfaring med forskellige problematikker, f.eks. lavt selvværd, depression eller nedtrykthed, angst, også eksamensangst og præstationsangst, stress, selvskade og problemer med at være i nære relationer, hvis du f.eks. har svært ved at finde en kæreste. Der er jo ikke nogen grund til at gå og have det skidt, når du faktisk kan gøre noget for at få det bedre. Hvis I som par har problemer i jeres forhold, så kan jeg være med til at bygge bro mellem jer. Når det er gået galt for et par, så handler det meget ofte om kommunikation, eller rettere sagt manglen på samme. Og i parterapi arbejder vi med, at I kommer til at forstå hinandens sprog. Si prefieres, la terapia se puede hacer en español o en una mezcla de danés y español si sois una pareja con los dos idiomas. Hvis du har nogle spørgsmål eller har fået lyst til at lave en aftale, så er du meget velkommen til at ringe eller skrive til mig. Og du kan også gå ind på min hjemmeside og læse mere.